Der er masser af lækker mad og sjov træning i det her nummer af Vinterliv, så du kan blive inspireret til en vinter fyldt med energi og overskud. Sæt fuld knald på vitaminer, farver og smag i din vintermad med hjælp fra kokken Mikkel Morbjerg. Det er så stadig en lille smule. Det er skønt. For når sanserne er glade og tilfredse, så er det faktisk sådan, at vi taber os. Vi går amok i Butchers Garage, hvor vi kaster med bildæk og svinger hammeren. Se Vinterlivs redaktør blive sat på en alvorlig prøve med fænomenet CrossFit. Og så får vi et smugkig ind i hjernen med professor Bente Klarlund, som fortæller, hvorfor motion gør os lykkelige. Så er det vigtigt at sørge for, at motion det bliver sådan en fast og konstant del af hverdagen. Lær hvordan sumobryderen, superflyeren og skorpionen kan give dig stærke knæ til vintersporten og de glatte veje. God fornøjelse med Vinterliv.